Hej alle sammen, og godt nyt år, det er det for jer derude. Shiraz forgang 1263. Det var et godt vinår. Jeg håber, I får et godt nyt år, og i dag skal vi spille en masse Snake. Nej, det skal vi ikke, fordi der kommer flere shoutouts, der kommer flere let's plays, der kommer flere videoer fra min side af, og jeg håber, I alle sammen får en mega awesome 2014. Og jeg håber, I får et godt nyt år også. Formålet med kanalen, det er, at I alle sammen får et shoutout derude, old school af fin style. Og det, der er meningen med min kanal, det er også, at vi skal samle alle de gamers derude, danske gamers derude, som vi kan lave en god gaming kanal. Formålet med min kanal, det er at skabe Bad & Base on og gennemføre den. Hans mål, det var at få de danske gamers til at blive samlet, sådan at de kunne spille sammen og lave nye videoer, til at lave bedre videoer, til at lave gangster videoer, til at lave games videoer. Og jeg håber, I alle sammen er med på, at vi gør det. Det I kan gøre, gå ind på min video, som I kan se lige her, eller nede i beskrivelsen, og så se på min shoutout video for alle gamers. Sådan I kan spille sammen med dem, i stedet for det der, jeg vil spille med de store YouTubere. Glem det. Spil med alle dem, som er underground, underdog. Vær sammen med dem, lave community med dem. Vær awesome. Og jeg håber, at I alle sammen planer den games. Og jeg håber, at min shoutout video, den vil også vil komme. Den ultimative shoutout video, den vil komme. Fordi den bliver ligesom old school, af det fine style. Ligesom round the corner. Så er det, vi laver nogle gode videoer. Jeg håber, at I alle sammen får et godt nytår, og vi ses til næste gang. Peace!